Hej Carsten. Hej Elfer. Du har jo sat dig for at fange kongelaks på flue, både enhånds- og tohåndsstænger. Jo. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Kan det lade sig godt herovre i Chili, væk? Det vil jeg sige, inden jeg tog herover, der er her en målsætning om at fange kongelaks over 10 kilo. Jeg blev klogere. I dag har jeg fået en på 6 kilo på enhånds. Men det er for klein grej. Min tohåndsstang er meget, meget færre at håndtere laksen og hude. De første er hårdere, og det var jo 10-15 kilos laks, vi trætte på tohåndsstangen. Så det har været over alt forventet. Jeg har fået en 14,5 kilo, og jeg har fisk på, der er meget større. Jeg er blevet klogere, så jeg er meget bedre forberedt næste gang, jeg kommer over, hvor jeg har lært at fejle fisken ordentligt, og det har jeg bøvet meget med. Hvad for noget grej bruger du herovre? Altså, hvad vil du anbefale? Jamen, det er din mening om, men jeg bruger meget skattighedsliner, meget tunge liner, ødelægger meget grej. Jeg sliger jo ufattelig meget på grej derude, men jeg ved, at jeg er nede ved bunden, og der skal jeg være. Det er det, der giver den lille store fisk. Men det er dyr i grej. Forfang alt, tjekke det hele tiden. Det er slidt. Det er voldsomt kraft at være herovre. En vanvittig tur. Ja. Alle forventninger indenfor i. Er der mange steder, Carsten, man kan fiske med flue herovre, eller er vandet for hårdt? Mange steder, men nu har jeg kun mødt 5-6 steder herovre, fordi at jeg blev meget fascineret af, her vi har gået i 10 dage nok, men det er her, jeg kan fange det. Men vandet er meget hårdt, tror jeg. Og det er også derfor, det er vigtigt, man har tunge liner, kommer ned til bunden, der hvor fisken er. Men det er åbenbart meget med vandstand og alt muligt hårdt. Vandet det har været faldende i 10 dage. I starten, hvor det var meget hårdt vand, der er man nødt til at bruge. Jeg bruger skattighedsliner, sådan 10-14-18. Så ved jeg ned på bunden. Og det giver fisk. Det er i hvert fald virket. Ja. Har du fanget flere fisk end på traditionel fiskeri? Ja, altså der er jo nok været 80 kongelaks på land, og 200 fights, mistet rigtig, rigtig mange. Men i går, der prøvede jeg noget, der var vanvittigt. Det var jo sølvlaks lige herovre i. Over bag ved herovre, der går alle sølvlaks. Og dem kunne jeg få på en om fluestang. En helt anden oplevelse. Så det er meget varieret herovre. Men ved godt en kongelaks. Og den fælles på. Tak skal du have, Carsten.